Hej, jeg hedder Lene. Første gang jeg stillede bekendtskab med Camilla var for 1,5 år siden, hvor jeg havde begyndende stress. Og jeg tænkte, der skulle ske noget specielt. Ikke tabletter, ikke sygemelding. Så jeg kom over til Camilla, og det første hun siger, det er, du skal have noget afstressningsmassage, halløj. Og det hjalp gevaldigt. Men i vores samtale fandt vi så også ud af, at min migræne, som jeg har on and off, fyldte rigtig meget. Så det fik jeg opbehandling for, og det var en succes. Fra at have anfald flere gange om ugen, gik jeg til at ikke at have anfald i over et halvt år. Så startede det så lige så stille op igen, og så var jeg ved Camilla igen, og så går det bare så lang tid uden anfald. Nu er jeg en af dem, der er ramt af psoriasis samtidig. Jeg nøjes ikke med én ting. Jeg tager hele pakken, når jeg fejler noget. Så jeg har også fået psoriasis-gigt. Og Camilla så, jeg kom humpen en dag og sagde, hvad pokker er det, Lene? Så siger jeg, hvis jeg ikke tror fejl, så er det psoriasis-gigt. Det prøver vi at gøre noget ved. Og så fik jeg nål i 2 gange. Og så var gigtanfaldet væk. Så jeg er super glad for at have lært Camilla at kende. Og de evner, hun har, der kan hjælpe mig til at have en god hverdag, både hjemme og på arbejdet. Hej.